til vores lommefilm, der omhandler vores undervisningsforløb. Vi har lavet nogle forslag til aktiviteter i dansk forløb i genren gys. Læreren kan selv tilføje mere fagfaglige aspekter. Kreativitet! Til at illustrere vores forløb har vi udformet en template, hvor vi viser vejen til gys. Leg! På vejen til gys har vi lavet 4 aktiviteter. Første aktivitet er O-løb. En af posterne i O-løb er gæt og grimasser. Den anden er træk en stemning og film den. Og den sidste er en med ud. Nogle af de kompetencer, man opnår ved denne aktivitet er fantasi og refleksion, samarbejde og fællesskab, begrebskendskab og udtryk sig kropsligt. Undervisningsdifferentiering. Anden aktivitet er flip over stafet. I denne øvelse er klassen delt op i nogle grupper. Grupperne stiller sig på en række, og første medlem løber op til flip over og skriver en idé eller en tanke til emnet gys. Dette går på tur indtil tiden er stoppet. Dette udvikler idéudvikling, spænding, teambuilding og konkurrence. Struktur. Og rammesætning. Tredje aktivitet er ekspertpuslespil. Her bliver eleverne delt ud i grupper, hvor de bliver ekspert i et fagligt emne. Personer, karakter, sted, handling og konflikt, ulykke eller hændelse. Til sidst mødes eleverne med andre eksperter og deler derved deres viden. Det giver mulighed for kommunikation, stilladsering og ansvarlighed, myndighed og fantasi og et socialt fællesskab. Fantasi. Ved hjælp af de andre aktiviteter og lærerens inddragelse af faglighed om gysergenren er eleverne nu i stand til at skrive en gyser selv. Vi har taget udgangspunkt i samtidig skrivetur, som er en CL-øvelse. Kravet er, at eleverne skal følge en bestemt komposition. De yngre elever kan gøre brug af fisken, og de ældre elever kan gøre brug af paratemodellen. Desuden kan de benytte af tillægsordsbanken til at beskrive navneordene. Samarbejde. Hej. Prøv lige at komme med en gang her. For at eksemplificere vores sidste øvelse, samtidig skrivetur, har vi lavet den her lille øvelse her. Jeg er læreren, og det her det er eleverne. Og nu går de i gang med at skrive deres gyserhistorie. Vi starter med at skrive et anslag. Og når nu de har skrevet deres anslag, så beder jeg eleverne om at rejse op og bytte papir. Og så fortsætter de ellers skrivningen. Faglighed. Lock the door and turn the lights down low and put some music on that's soft and slow.